Jeg har virkelig fortalt til Gud og hver mand, når jeg møder nogen, der er lidt interesseret i fodbold, ikke? Og så siger jeg, klar, og jeg er verdensmester. Så griner de jo lidt. Mit største idol, det er nok nummer 10, Princess. Jeg er målmand, så Amanda Brunholt, og hun spiller i FC Nordsjælland. Altså, jeg kan rigtig godt lide, Pernille Harder. Jeg synes, hun spiller utrolig godt. Man ser bare op til dem, fordi ser man dem måske spille, så tænker man, wow, det vil jeg også gerne kunne gøre en dag. I think because the possibility of becoming a professional footballer was so unknown, I didn't have anyone to shape my ambitions off. Og det har gjort lidt, at man har stået måske lidt selv alene i det, når man godt kunne have brugt en at kigge op til. Der er jo så mange gode spillere i dag, der er børnespillere, ikke? Altså både drenge og piger. De er jo opvokset med det, hvor vi andre var alene faktisk om det i hele vores barndom. Jeg var inde i parken, hvor der var det pigelandsholdets første gang, man skulle spille derinde, og det var virkelig fedt. Altså, der var omkring 16.000 derinde, og det gav også bare mig en følelse af, fordi jeg vil gerne, når jeg bliver stor, også nok gerne spille professionel fodbold, af at det vokser. I think there's more respect being put on the women's game. People are seeing it more. I think it's being displayed more. I think the big characters are becoming bigger role models and everyone's knowing who these players are, like especially in the English League and you've got in the American League. Og det gør bare også, at man får et mere større fokus på det, og man sådan har nogle andre nogen at se op til. Min drøm, det er også at blive professionel fodboldspiller, og sådan, måske prøve at komme på landsholdet, eller bare spille i en Liga-klub. Fordi at det kunne være rigtig fedt det der med, at man selv har været sådan fan af nogen, altså pludselig man også bliver sådan en, og der er måske også nogen, der bliver fan af en. Jeg føler rigtig tit et ansvar for at skulle ligesom føre kvindefodbold videre. Der er rigtig mange andre, der har gjort det før mig, og de små skridt, de har været rigtig vigtige. Så jeg vil gerne være med til at gøre kvindefodbold endnu større og endnu vigtigere for små piger.